Hej folket, og velkommen til den her video. Og i dag har jeg Molle med. Jeg er super sej Molle. Ja, og I kan se, at jeg er blevet lidt ældre, fordi nu gør jeg 5. I forhold til sidste gang gik jeg kun i 3. Så... Men vil jeg heller aldrig have dig med? Ja, lige bare. Okay. Nå. Men vi har en lille opgave til jer, der sidder sammen med, ikke? Og det er, hvis I finder den her, så er I mega seje at kunne flyve til rum sammen med den her. Og skriv lige ned i kommentarerne, hvis I flyver. Yeah! Og hvis I kan finde den. Ja, hvis I kan finde den, ja. Hvis man nu er lidt højdeskræk. Okay, det var mega mærkeligt sagt. Det er meget. Okay. I dag vil vi lave sådan noget skrømpeplads, som jeg faktisk har prøvet at lave før. Den her gang har jeg bare lidt sådan nøgleringsæt. Du skal ikke tage den der. Du skal ikke tage den. Okay. Det skal noget ærgerlig video. Skubber lige. Okay, men vi skal lave sådan noget skrømpeplads. Det er sådan en nøgleringe. Det Vi ser sådan her ud. Ja, det er Molles. Det er selvfølgelig alt sammen mit, men altså, vi kan også sætte stå Iva deroppe, fordi jeg hedder Iva, og det er Molle, som hedder faktisk Olivia, men altså, vi kalder hende Molle. Og det her, det er min. Jeg skal lave et lille strawberry, fordi det er jo sommerferie. Det er ikke sommerferie længere, Iva. Hvad lige meget? Okay, og det er bare det, vi skal lave, så... Jeg er faktisk også lidt sulten. Men vi får mad lige om lidt. Ej, okay, det er bare sådan... Undskyld, hvis det var, I ikke må få noget mad, mega sulten. Så undskyld. Okay. Vi bliver lige nødt til at sige undskyld på en ordentlig måde. Nej, men hvorfor skal vi sige undskyld? Fordi jeg kom til at sige, at vi får mad lige om lidt. Og vi får pizzasnegl, og det er virkelig lækre pizzasnegl. Nu siger jeg det. Men det er da ikke sådan for dem, der ser videoen. Jo, for så vil de også bare gerne have det. Jamen, så kan de bare... Jeg hader, når folk gør sådan noget i YouTube-videoer. Ved du hvad, det er lige meget. Godt dag. Men ellers skal de bare få slik. Det var det, jeg skulle til at sige, så du bare afbrød og sagde... Det er lige meget. Okay, så jeg skal lige lave den her, og Molly skal lave den der. Men vi kommer selvfølgelig til at lave mere end kun dem her, fordi det er så mega kort tid for os, fordi vi er mega store. Og mega gode. Professionelle. Lad os sige det. Sådan der. Det var godt gået. Godt redigeret, Niva. Du er lige til mig i fremtiden. Okay, så lad os bare lige få tegnet. Ja, men det her, det er så vores. Det her Molles, og det her med. Okay. Og vi skulle have noget sølvpapir, sådan, så vi kan lægge dem i sådan en lille slags sølvpapirskål. Og hvad bruger sådan sådan? De skal have 6 minutter ved 150 grader, og husk at forvarme ovnen til 150 grader. Bare lige i det. Yep, det er det, vi gør nu. Yeah! Okay, folkens. Nu har vi hentet noget sølvpapir. I synes, det er en pizza snart. Ja, må jeg tage lidt rundt med det snart. Okay. Og så har vi 2 stykker her. Molly fik det største, fordi jeg ikke lige kunne rive lige. Også fordi hun er den største. Som I nok godt kan huske, så har vi dem her. Hvis I ikke lige har glemt det for 2 sekunder siden. Altså. Men nu skal vi bare lige lave en lille skål ud af det her. Så. Molly, du har ikke lavet nogen skål. Og husk nu, de bliver mindre, så det behøver ikke sådan at være sådan en helt perfekt størrelse skål. Så det bare kan ligge i, og det behøver ikke at være for stor eller noget. Shit, det er svært. Ej, okay, det er mega svært. Ej, det er svært. Ej, det er svært. Det er svært. Det er svært. Har du... Det er svært. Det er svært. Nu passer min perfekt i.
Hør lige nu. Vi skal nok lige folde den her lidt bedre. Det er fordi, at hvis I kigger på min gamle video, så hvis man søger på det magiske krearum, så kommer min gamle video ud, hvor det var et sølvpapir, der sådan ind i ovnen. Og det skal ikke ske igen. Så derfor gør vi det her. Mega smart, Libe. Ja, er det ikke rigtigt? Jeg er så klog, Molle. Nej. Hvis jeg kigger på mine gamle videoer, så er jeg i pomfrit. Fordi det siger jeg meget på min anden video. Eller mine andre videoer eller sådan noget. Vi ses. Nu skal vi ud til ovnen. Og nu skal vi ud til ovnen. Men det var fordi tiden ikke var startet endnu, jo. Nå. Okay, nu går vi ud til ovnen. Der er rigtig langt. Så vi ses nok. Der er så langt til vej hen til ovnen. Så irriterer det. Okay, så skal vi lige op og stå og kigge lidt rundt. Hvor er ovnen? Langt væk herfra, tror jeg. 10 kilometer eller sådan noget. Irriterende. Eller 2 dage Jeg skal videre. Oh my god. Det er så hårdt at komme hen til den dumme ovn. Endelig finder vi vores ovn. Og den er blevet forvarmet på 150 grader, og nu skal de bare derinde i 6 minutter. Og husk at holde øje med deres bane, så de ikke flyver rundt. Yay! Okay, så nu skal vi bare lige have dem ind i ovnen. Og så skal vi bare lige have sat Google til 6 minutter. Fordi hun kan tælle 6 minutter. Okay, nu skal vi lige bare lige have de der varme handsker og dem til dutter. Og det kan have noget andet. Babam. Molle, vil du også have en? Varme handsker, det med dutter. Så kan du bare lige lægge den sådan her på, og skubbe den ind. Bertha, ræk dig lige lidt. Bertha. Ja. Okay, nu bliver det lidt nøje. Molle, skynd dig. Molle. Ikke kender Bertha så meget. Shit. Jeg gjorde det. Okay, folkens, nu venter vi bare lige i 6 minutter. Okay, folkens, nu er de færdige. Molles er så åbenbart blevet lidt krøllet, men vi håber, den kan krølle sig lidt sådan ud igen, hvis I lige kan se det. Og min, den blev faktisk helt fin. Eller den blev lidt krøllet, men altså, ja, den kommer nok til sådan at flade sig lidt ud. Hvis I lige kan se det på Molles. Den er meget krøllet for en stykke. Okay, lidt varmt på mine fingre her. Så trækker man, så slukker man bare lige ovnen, trækker pladen ud. Vores plade triller åbenbart meget. Og ja, det var faktisk bare det. Så vi ses, når vi har fået den ud. Hej folkens, og her er min lille bitte Vorsa. Ja, Bertha. Hvis jeg gerne vil se den, prøv at kigge den. Bertha, kan du komme her? Bertha. Kan du komme her? Kan du komme her? Okay. Kan du komme her? Se, Bertha. Kan du se det? Okay, jeg ved hvad, vi tager lige en anden vinkel. Bertha, kom her. Prøv at se. Det her er min hund, Bertha. Hvis vi lige kan få lidt fokusering på hende. Ej, hvad skal jeg gøre? Bertha! Du er bare lige i gang med at blive filmet, altså. Hej, Bertha. Så kan vi bare lige smutte. Kan du ikke klappe af? Nå, det er sød. Det er så. Du er den sødeste hund, man kunne ønske sig. Nej, ikke for noget, jeg ved det. De kan selvfølgelig godt lide jeres egen hund. Ja. Okay, folkens, vi blev faktisk færdige. Her er de. Lad os se, hvordan de blev. Ej, okay, vi har set det. Men min blev sådan her. Den blev kun en lille smule bukket. Så den blev vel okay. Og Molles blev virkelig bukket. Så
Ja, men Molly, skal vi ikke bare vente til at lave resten til part 2? For vi har nemlig sådan nogle her perler, vi skal have på. Sådan nogle her små slags øreringe, dem så paljetter. Og så nøgleringe. Tror du, man kan bøje dem ud, uden de knækker? Nej, så knækker de. Men det ser også lidt cool ud, gør det ikke? Det ser cool ud med den glatte ende. Jeg synes ikke, det er cool. Det må det altså. Nå, men det var faktisk bare vores video, ikke Molly? Jo. Husk at smide et like. Okay, Det skulle ikke sådan her, det er sådan her. nej, husk at smide et like. Ikke et dislike, Og et like. Og subscribe. Og subscribe lige, for der kommer en part 2 af det her, hvor vi laver resten af det. Lav lige en dans. Og så en glad dans. Okay, farvel.